Tredje uge. Hvor min hue? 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 Tredje uge. Hvor? Tredje uge. Hvor? MSG 3 uge 2025. Hvor min hue? Er det Frederik? Er det Kasper? Er det Mia? Er det Anne? Er det Stine? Er det Måle? Er det Markus? Skal vi bjække modulet? Skal vi bjække modulet? Måden som vi har det på, vi skal bare have huden på. Så hvis vi skal lave engelsk jo, så kan vi bare gå, og det er ægte. Åh Frederik, frække Frederik, ryst din gødt, lad os se den fræk. Kommer først med os på det tid til bræk. Det er drikketid, 3 U-drama, det er lavere spil. 3 U har storhedsvanvid, 3 U elsker klasse incest. Men stadig er vi bedst fra den øste til vest. 3X er helt under radar, gaming sørger for at vi har parter. Der er nok til både din mor og far. Jo, Kai, hvad fuck laver du? Hvad er der med, hva'? Boing, boing, boing. Boing, boing. Jeg leger med hoppebold. Den går bare op og ned. Den bliver ved og ved. Aha. Aha. Boing, boing. Aha. Yes. Okay. Vi har husekode, I kan se det tydeligt. Snart hun på hovedet, det bliver mere nydeligt. Oh yeah, vi gør det godt. Vi har et højere snit end jer penge på jeres hår. Ikke hippier, vi stadier over jeg. Helt sikker hvem er hvem i YB, for det kunne være nice, hvis I ikke slikker røv på sten. Årets tro, vi er bare til grin. Damn, upti vinder idrætsdagen helt uden problem, ja. I ser det for jer selv, gala havde vi mænd. Er på gulvet nu, shaker booty. Kigger på os, som havde vi gjort noget forkert. Og I ved godt selv, I er alt for genert. Skal vi gå lige, sige noget tilfældigt nu. Jeg slapper af og føler os heldige. Manden er ung, MSG er vores. Vi har vundet alle priser, sætter Y på pause. Og ved I hvad det siger til os? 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 De siger Vi vil være ligesom jer. Være ligesom jer. Boing, boing, 3. uge har det hele som en vinder. Boing, boing, og vi bliver bedre, vi bliver bedre, bedre. Boing, boing, så fantastisk. 3 uge kan ikke have det. Vend bare ryggen til os, det vil gøre os lykkelige. Vi er så højt på livet. Når vi træder ind ad døren, er vi så spændende. I tænker for jer selv, hvad fanden er det? Aldrig har I set en klasse op for blinde. Vi er så sexet og lex. Vi er ikke bare nørder som X. Så I tror I har Anne Mæt, siger U er hendes klare favorit. Vores øjne, vores mund, vores røv taler til jer I uden ord for en stund. I kan godt tænke på, når vi kommer til dig, smiler når vi dukker op. Vi er rektors favoritter, jo. Vi har det godt, så vi bliver ved til den lyse morgen. Manden er ung, MSG er vores. Vi har vundet alle priser, sætter Y på pause. Og ved I hvad det siger til os? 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 De siger Vi vil være ligesom jer. Være ligesom jer. Har ikke en hår, tror jeg. Boing, boing, 3. uge har det hele som en vinder. Boing, boing, og vi bliver bedre, vi bliver bedre, bedre. Boing, boing, så fantastisk, W kan ikke have det. Vend bare ryggen til os, det vil gøre os lykkelige. Nå nej, vi er jo ikke W'er. Vi er så fucking varm herinde, og hele skolen gør magt, når vi træder ind. Vi har de city-piger, bundepiger, super sexy, smukke piger. Og I så nede med 3. uge. I kan snakke en masse lort, I kan gøre hvad I vil. Når 3 uge kommer ind, bliver I stille igen. Og det føles så godt, når I spørger, hvad man vil. Vi ses, at måske det var det, baby.